Dejligt at se jer her i skovbunden til en lille brød-talk. Med mig i det her lille åbne studie har jeg Anne-Sophie og Peter, som kommer fra noget, der hedder Simpel Surdej, og vi har gennem de sidste par år har skrevet lidt til hinanden frem og tilbage, og pludselig her i forbindelse med, at de havde planlagt at lukke lidt ned for bageriet her i midt i juli, og vi kunne godt tænke os lidt mere fest og farver på skovturspladsen, end vi selv ligesom var i stand til at mobilisere, så er det altså endt med, at vi har fået det fineste besøg af Peter og Sofia. De har bagt utrolig dejligt brød og spredt glæde blandt hele skovtursholdet de sidste 8 dage. Så skal jeg tusind tak for hele mit hjerte. Vi sidder her jo i dag. Jeg glæder mig til at høre lidt mere om Simpel Surdej-projektet, hvordan I er kommet i gang, og hvad det er for et bageri, I har i Viborg. Og så tænker jeg også, at vi skal på en eller anden måde relativt tidligt nå frem til at prøve at give så mange som muligt, som ikke allerede har den, del i den der glæde, det er at bage, enten meget professionelt, som I gør, eller bare bage rigtig, rigtig tit, som jeg selv gør i mit eget køkken. Jeg kunne se allerede, da vi mødtes første gang herude bagved, at I havde jo en, altså der var sådan en stor glæde, der strålede ud af jer. Og jeg har jo set nogen bage i mit liv, og jeg har også set mange kokke, og hvad det hedder. På en eller anden mærkelig måde, så er det som om, at den nye generation af bager, der bager, fordi de har lyst, at de ser bare så glade ud. Og det er ikke altid, at den gennemsnitlige restaurationskok ser lige så glad ud. Så det skal I måske også høre noget om, hvad er det der sker, når man begynder at bage og tager projektet lidt alvorligt. Det der, hvis man bare lige laver en super hurtig indflyvning, så siden mennesket tæmmede veden, eller også så var det veden, der tæmmede mennesket, der har kornet jo dannet grundlag for den moderne civilisationsudvikling. Og der var jo en gang, hvor man formentlig bagte med den gær, der var til stede. Og hvis man så spoler frem til, hvad det hedder, de sidste 40-50 år, eller måske 60-70 år fra afslutningen af 2. verdenskrig, hvor alt kom til at handle om tempo og vækst, og så frem til den her moderne brødbevægelse, der opstod på den anden side år 2000, så var det en eller anden grusom derut, hvor melet blev mere og mere dårligt. Det kom steder fra, man ikke kendte navnene på. Der blev helt ukæmpe mængder gær i dejen, og det hele handlede om, at så få hænder som muligt bageri kunne kontrollere processen, og der kom noget af det, man havde en vis chance for at forudse. Og brødet smagte derefter, og brødet gik fra at være en af de sundeste fødekilder, man kan tænke sig, til at være måske noget af det farligste, man kan spise, fordi hvidt brød jo er altså det rigtig hvide, lynhævede brød, hvor næringsstofferne ikke er tilgængelige for kroppen, og hvor det er pakket med stivelse, raffinerede kulhydrater, det er jo en af årsagerne til, at mennesker over hele verden får diabetes. Men det er jo ikke sådan, det er jo ikke det, I er gang i. Med den lille indflyvning, så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, hvordan kom I gang med at bage, og hvad lavede I før I bagte, og hvad er, hvad det hedder, Simpel Surdej for et sted? Tak for introen. Du får ikke den fulde historie nu, fordi den får du senere i programmet. Så det er en lille teaser, der lige hænger. Men sådan kort kan vi lige fortælle, at Anne-Sophie, hun er professionsbachelor i ernæring og sundhed, og har arbejdet rigtig meget i køkkener. Og min baggrund er, at jeg er kok. Og lige nu der har vi et bageri i Viborg, som hedder Simpel Surdej. Og det er faktisk primært lavet til at sprede den her bageglæde. Vi kalder det egentlig et studie, fordi vi havde tænkt, at det skulle være et sted, som vi brugte rigtig meget til at generere videoer, billeder og opskrifter, simpelthen content, som andre folk kunne bruge. Så det er mere en tilfældighed, at det er gået hen og blevet et bageri. Så lige var afbrudt allerede der, hvordan, altså den første plan, inden det blev til et bageri, hvordan skulle man ligesom kunne leve af at stå i sådan et studie og betale husleje og bruge så meget ens tid på det, så man ikke kan have et rigtigt job. Hvordan var ligesom forretningsmodellen bag, at I skulle gøre det? Jamen, forretningsmodellen var, at vi havde et job ved siden af, og så holdt vi os vågen 2 dage i streg, hvor vi satte dej over. Vi bagte i et eksternt bageri, og så kørte vi det simpelthen ind der om morgenen, en halv time inden vi åbnede. Fik det lagt frem og sendt lige live på Instagram og forskellige medier for at være sikker på, at folk så, at vi var der. Så det var lidt sådan en lukket klub i starten. 2 dage om ugen? Ja, i weekenderne. Men var det ikke helt skørt at bruge sin fritid på det? Jamen, vi fik jo, som du siger, altså det vi skal snakke mere om, den her bageglæde her, den der eufori, men også ligesom mærke, at,
at andre folk synes, det var fedt. Det var det, der ligesom gjorde, at vi kunne blive ved med at gøre det. Det var ret ekstremt på et tidspunkt, men vi havde også, altså, vi havde en eller anden vision med, hvad det kunne blive til. Det, der så skete, det var, at vi havde igen set det her som, det skulle være et kursussted, hvor vi underviste. Og der har vi kørt rigtig mange hjemmebager, rigtig mange professionelle igennem. Så skete der alt det her med lockdown, og lige pludselig måtte man være 4 mennesker i et lokale. Og så er det altså svært lige pludselig at betale en forholdsvis dyr husleje, for det var sgu et ret stort sted, vi kom til at sætte os. Og så var det faktisk der, vi begyndte at lave det her pop-up bageri i weekenderne. Og jeg vil sige, det var meget gak og løje i starten. Og mange bager var der i Viborg der, da I startede? Der er ikke nogen sådan dedikerede surdejsbager. Men er der bagerier som sådan? Der er mange bagerier. Og efterfølgende er der også flere, der er begyndt at lave noget, der minder mere om surdejsbrød. Hvor det også er selvfølgelig med, hvor man kommer en lille smule gær i, måske man kommer noget bageenzymer i. Vores, det er sådan meget det her, du skal nok få historien senere, men det er meget det her forsøg på at prøve at lave brød, der bare er så, altså så pure som muligt. Hvor det, altså vores brød, det består jo af mel og vand og salt. Surdejen består jo også af vand og mel. Yes. Så mel og vand og salt? Yes. Men lige for at gøre forretningseventyret, bare sådan lige at lave en lille sløjf på den, så gik det hurtigt med? Altså, skilte I jer nok ud til, at folk i Viborg, som jo ikke nødvendigvis havde nogen forudsætninger for at forstå det brød, I kom med, fordi der kun i byen fandtes traditionelle bager som lynhæver, billigt mel. Hvor hurtigt gik det med ligesom at få folk til at forstå, at I gjorde det på en anden måde, og hvor hurtigt kom der ligesom kø ud foran butikken i weekenden? Altså, vi har jo også en ret stor online-forretning, og det startede med den her risekniv, som Peter har designet og fundet på sammen med en snedker i Viborg, også en lokal mand. En nabo, en gammel nabo. En risekniv? Mm. Fortæl lidt mere om den, eller er det også bagefter? Den kommer vi også lidt ind på. Allerede, gør vi ikke det? Jo, det gør vi. Men det startede rigtig meget online, og så med den her risekniv. Som man kunne købe, eller som man... Eller var det bare egentlig... som vi udviklede netop fordi det var et... altså man ridser jo denne her, det her øre, det opstår jo ved, at man skærer et barberblad ned igennem midten. Og et barberblad er ikke særlig praktisk at have i sin bestikskuffe, fordi det er virkelig, virkelig skarpt. Og derfor opfandt vi et lille håndtag til den, så man kunne pakke det her barberblad væk, og stadigvæk have den i sin bestikskuffe, og... det var rart at holde ved den, og så kunne man også have den i forskellige vinkler. Hvor lang tid holder barberbladet? Hvor mange snit kan man lave? Man kan lave ret mange, fordi den har 4 hjørner, og man kan vende den. Så en 20 brød kan man da i hvert fald godt tage. Men ikke mere end det? Du kan godt tage mere. Det kommer an på, hvor perfektionist du er. Ja. Vi bruger den ikke ret mange gange. Men for at vi havde content til den her både YouTube-kanal og Instagram, så skulle vi bage nogle brød, og alle de her brød, dem kunne vi ikke selv spise, og vores fryser bliver rimelig hurtigt fyldt af sådan noget. Så vi inviterede folk op og fortalte online, at vi ligesom havde det her brødsalg, og jamen, så pludselig stod folk jo fandme i kø nedenom, og der var 2 meters afstand til alle, så det var helt ned på gaden. Vi har et bageri på første sal, det er ikke særlig... praktisk. Hvis nogen skal starte bageri, så gør det i stueetagen. Et bageri på første sal, det gør noget, jeg har sgu aldrig hørt om før. Sådan er det. Så, ja, og det fungerer okay. Og skal vi, så lige vi runder bageriet af der. Altså, så er der planer om at flytte det ned på stueniveau et eller andet sted? Altså, skal bageriet udvides i Viborg, eller er der mere den anden del af forretningen, som skal blive større? Eller har I nogle helt andre planer om at flytte til udlandet eller lave noget nyt? Vi kan lige sende props til Anders derhjemme for at slæbe tonsvis af mel op på første. Som det er nu, har vi ikke planer om at skifte lokale. Vi har faktisk bundet os til det lokale, vi har nu. Og det også hænger meget i tråd med det her med, jamen det brød, vi producerer nu, det er ligesom det, vi kan flytte. Det er det, vi bor ligesom tager. Og på den måde har vi egentlig som sådan heller ikke brug for mere udstyr. Det er meget, meget minimalistisk bageri, vi har. Det er en rørkedel, der er 35 år gammel. Det er nogle stenovne, som vi faktisk har med her i dag også, ude i, ja, de er lige røgnet bagerste bilen. Yes. De kunne desværre ikke være Hyundai i10'eren, så vi måtte lige låne lidt større, men der kan være meget i sådan en. Jeg vil ender med fragt hjem til jer fra Saxkøbing, og nu må vi se. Ja. vi har også lavet et lille projekt nede i Saxkøbing, lidt i samme genre, endnu mindre faktisk, der er vi
Og folk også i den lille by med 3.500 indbyggere, de blev så glade for det brød der, så vi allerede, den ene ovn vi har, det er sgu ikke nok dernede, så de melder udsolgt kl. 10. Det der er, når man skal køre det her i en stor skala, så kræver det mange hænder. Og det er rigtig, rigtig svært at være med ind over alle processerne. Jeg tror ikke på, at det er muligt at blive ved med at stå og producere det perfekte brød, når du skal køre det op i en stor skala. Så der er også et eller andet helt fantastisk ved bare at køre den her lille mængde. Det gør også, at du kan gå sindssygt meget i dybden med hver eneste brød. Det, der også er vigtigt at fortælle, det er, at det er jo ikke sådan et kæmpestort udvalg, vi kører. Vi kører ikke sådan 40 forskellige, det, der ikke 40 forskellige brød, ligesom hos guldbæren. Vi har jo bager, der kommer op, de er jo helt forbavset over, at vi overhovedet kan have en forretning, når vi sælger 7-8 forskellige bagværk. Men det vi så gør, det er, vi sørger bare for, at de få ting, vi har, de bare sidder lige skabet. Og det er så svært, når man skal op og køre det i voldsomme mængder, så er det, man begynder at tage måske lidt krumspring og skrue ned på, hvor meget vand man kommer i, og det bliver nogle, som regel nogle lidt nemmere deje. Men Peter, nu tænker jeg, vi skal prøve at skifte en lille smule, fordi nu taler du om, at fordybelsen i det enkelte brød og jagten på det perfekte brød. Og her sidder der måske nogle mennesker, som aldrig har formået at få mel og vand til at hænge sammen i deres liv før. Så hvis nu man skal ligesom prøve at tage den, hvis det her det var indenfra og ud, så prøv at tage den udefra ind. Hvor mange af jer bager brød, som I synes er ret fede selv allerede nu? Så I ligesom, hvor mange af jer sådan er semi-pro? Okay, sådan, der er en lille hånd. Der er en halvanden hånd der. Hvor mange af jer kunne godt tænke jer at komme i gang med at bage noget brød, der er bedre end lort? Der var fem hænder, okay. Så skal vi ikke prøve at starte der med at sige, hvordan kommer man ligesom... Jeg har min egen tanker om emnet, men jeg har tænkt mig, at jeg prøver at skrue virkelig meget ned for mig selv i dag. Så jeg kan godt tænke mig at høre jeres tilgang til, hvad de siger til folk, når de kommer ind og siger, vi har købt det der kursus, eller vi kunne bare vildt godt tænke os at være sådan nogen, der kunne bage et brød en søndag morgen, eller til nogle gæster og sådan noget. Og det må gerne være lidt over i den der genre med noget langhævning, koldhævning, ikke så meget gær, surdej, sådan et fugtig krumme, der kan holde længere, alt det der, som de der fantastiske brød jo kan. Ja. Hvordan kommer man i gang? Jamen altså, vi holder nogle kurser, der varer 4 timer cirka, og jeg vil sige, det allervigtigste, det siger vi i starten af kurset, fordi folk de er fuldstændig skilløjet til sidst. Så vi starter som regel med den her, som jo er surdejen, og den forklarer vi, hvordan arbejder, fordi det, der er vigtigt at forstå, det er, at måden, den her arbejder på, det er det samme, som der sker inde i dejen. Surt, det her, det er egentlig bare en surdej, der er en lille smule mere tør, og så er der noget salt i. Så den her, hvor gammel er den? Hvordan er den her? Hvor er den i sit liv? Både hvor gammel er den, men også, hvor langt er den her fra at kunne danne grundlag for det næste brød, og den her mængde, hvor meget, altså den her mængde, hvor meget mel og vand, yes. Altså hvor mange kilo brød, kan den her surdej, hvis man var i stand til at have sådan en i sit hjem og passe på den, hvor er den henne altså, i sit liv, og hvor meget kunne den hæve? Den der, den er meget tæt på at være klar, man kunne sagtens lave et brød ud af den, når den sådan er, det, når man bærer surdejsbrød, så skal man bruge sine sanser, og forleden der spurgte jeg faktisk sådan en artificial intelligence robot, om robotter vil være i stand til at kunne bage surdejsbrød lige så godt som mennesker. Og det svarede den faktisk, at det kunne de ikke. Troede den ikke. Og det er fordi, det er meget det her med at bruge sine sanser og fornemme, hvordan er det hele omkring dig. Temperatur og alt muligt andet. Men Peter, bare lige for yes. så den her surdej, du vil ikke bare lige putte den i ovnen jo, så hvordan vil du gøre med den? Jamen den der, der skal noget mere vand og mel sammen. Og så skal der noget salt i også, for ligesom at fremhæve smagene. Fordi den er for stærk. Du kan ikke bare bage den her, så bliver det sådan noget mærkeligt noget. Det er alt for sur. Yes, det bliver til en pandekage. Yes, så ja. hvor meget mel og vand vil du tro, der skulle i til den her? Der skal nok cirka 500 gram mel i. Og hvis man er ny, så kan man starte på lidt lavere vandmængde, og så efterhånden, som man bliver bedre, så skruer man op for vandmængden. Så 350 gram vand. Ja, så man inden for baning, der taler man bare om det, man kalder det hydrering. Det er bare forholdet mellem vand og mel. Yes. Så hvis man er virkelig, hvis man gerne vil være virkelig fugtig i dej, og det kræver, man øver så længe, så kan man komme helt op på 95% vand i forhold til mel, men sådan 65-70-75% vand i forhold til mel, det er nogenlunde safe. Men det er alligevel,
ret meget surdej, man så skal have, hvis det her det kun er nok til yes. at lave et enkelt stort ja. Brød, ikke? Og det mange nok misforstår, det er, når kurset så er slut, eller måske ikke kurset, der har vi forklaret det, men mange misforstår det her med, vi giver jo bare sådan en lille bitte aflægger med. Det kunne faktisk være en, altså det, der svarer til en lillefingernegl. Fordi det er så potent, det her. Og lige så snart det får noget nyt, vand og mel, det er jo ligesom måden, de her bakterier, de trives på. De spiser det her sukker, der er i melet, og så er det altså der, de ligesom begynder at arbejde. Så hvis man i stedet for ligesom at skynde sig blande den der sammen med for eksempel 500 gram mel og 375 gram vand, hvis man så fodrede den med noget mel og lidt vand, så vil den være i stand til... Så formerer den sig, at den arbejder. Hurtigt? Yes. Forholdsvis hurtigt. Og det afhænger også af temperaturen på for eksempel det vand, du kommer i. Men det afhænger også af altså, miljøet, den er i, og temperaturen. Men nu lyder det igen lidt som om, at jeg synes, det er jo, ja, det er jo mega fedt. Og det er jo virkelig... jeg kan kun sige, alt det, der bliver sagt, det er jo helt korrekt. Men hvis man nu ikke har tid til at komme på det der 4-timers kursus, hvor man kommer tættere på at kunne fornemme og sanse det, der foregår, på en eller anden måde kunne læse dejen på samme måde som... DJ'en kan læse dansgulvet. Yes. Hvis de går hjem herfra, de her søde mennesker, der er kommet for at lytte på os, og skal starte et eller andet derhjemme, og de ikke har haft den der mesterlæreroplevelse, vil man kunne starte med at tage meget, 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 meget lidt gær og blande sammen med mel og vand og lidt salt, og så lade det hæve et helt døgn, det meste af tiden, måske køligt, og vil det føre et sted hen, hvor man følte, at man havde gjort et fremskridt i forhold til det, man plejer yes. at lave. Helt sikkert. Og det er også fordi melet, det, hvis du bruger gær, jamen det her med lang hævetid, det er sådan noget, Anne-Sophie ved rigtig meget om. Det gør simpelthen, at man frigiver mange af de her næringsstoffer, minerale, vitaminer. Så lang hævetid er vigtigt. Der er også mange, der misforstår det her med, altså sådan et brød, som, eller en dej, som I ser her, den kunne man reelt set godt bage, som den er her. Den har vi lavet her i morges. Den kommer til at stå i køleskabet til i morgen. Og hvor meget mere hæver den så? Jamen, den hæver ikke ret meget mere end det her. Altså her, der er dejen sådan set spændt det ud, den kan. Og den er begyndt at hæve lidt? Ja, det er den. Altså den er, du kan prøve at mærke på den, der er fyldt med luft. Mm-hmm. Så hvorfor vil du gerne have den på køl? Det er simpelthen for at frembringe smag, og det er for at få den til at fermentere. Og det er sådan noget, jeg ved, du også ved rigtig meget om, det her med fermentering. Jeg synes, du skal sige det, Sofie. Ja, tak. Yes. Hvad sker der? Så det er jo ret fantastisk, ikke? Man kunne egentlig godt bage det nu, og brødet ville have nogle fin størrelse og fin hulsætning, fin luftig krumme, men det vil ikke være det samme, som hvis den dej fik lov til at stå på køl i 10 timer. Altså, man kan jo også godt se på den her, at den ikke er sådan, den er ikke meget, meget større end det brød, som vi får bagt her. Så den næste hæveproces, den foregår faktisk i ovnen. Det vi skal se, det er forskellen på en hævning, det er, at den vokser, og en fermentering, det er, hvor den vokser enzymmæssigt, ikke? Altså, man har en masse næringsstoffer, som er indkapslet, lukket fuldstændig inde, ikke? I melet, ja, som bliver aktiveret, og som ligesom bliver frigivet. Man prikker ligesom hul på de her kapsler ved at have den her lange fermentering, så det bliver gjort tilgængeligt, som du også siger, ikke, i din fine tog. Tilgængelig for kroppen, ikke? Jeg hører dig på Roskilde. Så det er det, man skal huske. Man skal ikke se, at den skal hæve selvfølgelig, og den får den her fine bue på toppen og sådan. Men det er fermenteringsprocessen, som ligesom er den vigtige i det her. Så det er sundhed, det er smag, og det er rigtig meget med tekstur. Du får en helt fantastisk tekstur på dit brød. Og altså det, og konsistensen i krummen, ja. Især. Men også den her tynde skorpe. Det der også sker, hvis du kører den lange, yes. kølige efterhævning af et brød, der egentlig godt kunne være bagt, hvis man havde travlt. Yes. Det der også sker, det er, når at man blander vand og mel, så aktiverer man melet, og der frigives også noget sukker. Og, det der er fedt, Peter, det er jo, at det lyder på en eller anden måde, det lyder mega komplekst og super indviklet, men når først man har gjort det nogle gange, så er det jo bare naturens gave til den, der bager. Og så er det ikke, når man tænker over, så gør man det bare, og så glæder man sig bare over, at det brød, man står med, det mere eller mindre hver eneste gang, bliver så ufatteligt fantastisk. Og det er jo egentlig, altså jeg nogle gange får spørgsmålet, hvis du skulle dø i morgen, hvad er det sidste, du ville putte i din mund?
Og jeg har altid et godt brød på min top 5. Yes. Altså, det er der ingen tvivl om. Ja. Skal vi skære det over? Det synes jeg. Ja, jeg tror, vi skal lige passe dem der. Så lige inden jeg saver. Man kan se, det er jo et meget mørkt brød. Og det her sukker, der ligesom ligger og bliver frigivet, det er altså det, der også karamelliserer, når der kommer damp ind i ovnen. Damp er meget vigtigt, når vi bager. Og det er fuldstændig bevidst, at brødene bliver bagt så mørke. Det er for at få mest mulig smag. Så kan man også se sådan yderst, at der er sådan nogle bitte små, I kan komme op og kigge dem her bagefter, sådan nogle bitte små nister på. Og det er altså også det her sukker i melet, der ligesom karamelliserer. Jeg tror, hvis vi lige går tilbage til hjemmebagningen og succesen i at bage et brød, som man har lyst til at spise bagefter. For mig der var det i hvert fald vigtigt at blive ved med at prøve at bage og lave en dej, selvom det mislykkedes, og selvom det ikke smagte særlig godt og så særlig pænt ud og sådan nogle ting. Og det kan godt være, at man lykkes bedre, hvis man kommer en lille smule gær i til at starte med. Så var lidt af en lille smule? Er det bare 5 gram, sådan 5 gram, et lille kirsebærstørrelse. Så hvis man laver en dej, og man ikke har sådan en fin hævekurve der. Så start med boller. Ja, så man kunne godt i virkeligheden lave sin dej, som vi talte om før. En mere eller mindre almindelig dej, hvor man bare skruer helt vildt meget ned for melet. Undskyld for gæren, og måske skruer lidt op for vandet og tænker og tror på, at det nok skal gå alle sammen. Selvom de fleste gamle deres opskrifter, det er jo sådan noget med... nærmest dobbelt så meget mel som vand, ikke? Så man skal op på de der 70% vand, og måske en lille smule op i salt også, i hvert fald meget ned i gær. Så rører man sin dej sammen, til den begynder at blive lidt glat, enten med en rørmaskine eller med hånden. Og så sætter man sin dej koldt til, altså du ved, 5 grader, måske 10 timer, og så lidt på et køkkenbord, indtil den begynder at få noget volumen på. Og så kunne man i princippet godt, det er det, du siger, Anne-Sophie, så må man godt hælde den ud på et melet bord forsigtigt, uden at slå al luften ud af den. Find et eller andet, der kan hakke, for eksempel en dejhakker, for at starte sted. For eksempel surdej. For eksempel surdej. Og så løfter man, så kan man løfte sin bolle over på noget bagpapir, og så kan man lige se, om den virker luftig stadigvæk, eller om man har fået ødelagt al luften, og ellers så vil den jo gerne hoppe op igen en sidste gang måske. Og så kan man bage. Og hvis så man, nu kommer mit spørgsmål var egentlig, så hvorfor sige, at det er ikke sværere end det. Sådan kan man ligesom komme i gang. Men hvis man har taget noget af den dej, man har lavet dagen før, med ganske lidt gær i, og tager den fra, er den så potentielt på vej til at blive noget, der kan hæve ens næste brød, ligesom at jeres surdej kan gøre det her? Og hvis svaret er ja, det tænker jeg, det måske er det, for det er jeg selv brød. Så hvor stor er forskellen på den fordej, vi lige har beskrevet, og så det, som I har her, I kalder for surdej? Altså lidt tilbage til oprindelsen af den historie, jeg vil fortælle senere, der er ham, som vi egentlig startede det her hos. Han kom en lille smule gær i, og ham stoppede vi med at arbejde sammen med. Jeg var en rigtig dårlig bager. Jeg kunne ikke bage noget som helst. Men jeg er jo også konkurrencemenneske, så jeg havde det sådan, at jeg skulle lave det bedre end ham. Så jeg tænkte, nu kører jeg bare ren surdej. Og det var ikke særlig godt. Men til sidst begyndte det altså at lykkes. Det jeg synes, der sker, hvis man bruger ren surdej kontra det at komme gær i, det er, at man får måske en... Peter, mit spørgsmål egentlig gik også på, hvis man den første gang for mange år siden kom 1 gram gær eller 5 gram gær i, og så resten af sit liv bare tog den dej, eller bare sige en rest af sommeren eller sådan noget, tog den, en klump af dejen fra næste dag, lod den stå i stuetemperatur, kom lidt mere vand og salt i, og vand og mel, og så brugte den til at hæve den næste brød, uden at komme mere gær i. Hvor stor er forskellen på den proces, og så det der magiske bære, du har der? Jamen, der vil ikke være ret stor forskel. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen som helst forskel. Fordi det er også gær i den der, ikke? Nej, der er ikke gær i. Den er, ikke, den... er der ikke gær i luften? Jo, på den måde. Altså, der er jo vildgær rundt omkring os, og det sidder på alt, og det sidder selvfølgelig rigtig meget på korn og på mel. Og melets egenskab, det er simpelthen, det kan fange de her sporer her, der er rundt omkring i luften. Og ved ligesom at... Jeg tror, det er en morhund. Ja. Ved ligesom at hælde vand på det her mel, så er det, vi kan begynde at starte den her bakteriekultur, som det her det jo er. Det snakkede jeg også lige lidt med Thomas om her. Det er jo, hvis man ser det her under mikroskop, så er der altså en masse dyr, der kravler rundt hernede i. Så det er levende.
Og det er også derfor, at det skal have og det er ikke dyr på toppers krop. Det, der var noget skørt noget dernede. Jeg tror, der er armhulebakterier. Der er vildgær. Det, der er at sige, det er almindelig konventionel gær. Det er som regel én gærstamme. Økologisk gær, konventionel gær, det er tre gærstammer. Surdej, det kan være helt op til 120 forskellige gærstammer. Og derfor har man altså noget, der er meget mere komplekst. Både sådan i smag. Det, der også er vigtigt at sige, det er, at terroir, altså simpelthen der, hvor du står og laver din surdej, hvor du befinder dig i verden. Surdejen, den bliver forskellig, alt afhængig af, hvor du er henne. Jeg ved ikke, om den er forskellig her. Vi bor over til Udsholt. Tog du den med til Grønland, eller tog den med til Afrika, eller tog den med til måske på skiferie? Ja, det har jeg gjort, da jeg var yngre. Så var min surdej med på skiferie, for jeg gad ikke spise det der hvide lortebrød dernede. Og så havde vi sådan lejlighed med sådan en ovn i, og jeg skal da ikke til, vel? Altså, det er jo, og min oplevelse var selvfølgelig, at det der hårde hvide mel, de har i Italien, det gør det ikke nemmere at lave et lækkert brød, men altså, det er rigtig meget håndteringen af dejen, mængden af vand, hævetiden og surdejen, der gør noget. Så selv min oplevelse med i hvert fald middelmådigt supermarkedsmel fra Italien, det stod ikke i vejen, for man kunne lave et virkelig, virkelig dejligt brød, man blev glad i låget over at spise. Skal vi prøve at snakke om, hvorfor det er, at det er nemt i forhold til billig mel her i Danmark? Fedt. Ja. Det der er, hvis man går ud og starter sit surdejs eventyr med noget dårligt mel, så får man altså også resultatet derefter. Start med noget godt mel, og så bliv ved med at øve jer med noget, som I ved er godt. Det der er med mel i Italien for eksempel, det er noget af det aller sådan stærkeste mel, man kan få. Og med det mener jeg, at man får noget, eller man kan købe noget mel, der har et super højt proteinindhold. Hvis man køber... Hvor meget er super højt, Peter? Jamen altså, du kan få noget, der har omkring 18... Og det er jo helt vildt, jo. Ja, men hvis du bare kigger på, hvis man går ned i brusen eller... Ja, Fertex. Hvis du går ned i brusen og køber noget dårligt mel, så ligger vi på sådan noget 7-8 gram. Protein per 100. Yes. Og det er jo helt håbløst at bage med. Det kan du ikke løfte et brød med overhovedet. Det er jo sådan noget, der burde være brugt til dyrefoder, inden det blev malet, ikke? Og så er det alt for gammelt oftest. Surdejen spiser det på ingen tid, og du vil bage en sur pandekage, der klasker fuldstændig sammen. Ja, for det kan slet ikke holde på vandet, vel? Nej. Så hvad er et rimeligt proteinindhold på? Omkring 12 er godt. Det er sådan noget, I skal gå og kigge på bag på pakken. Og man kan sige, at grunden til, for eksempel i Italien, at melet er så stærkt, jamen det er, fordi solen skinner mere. Man har fremdyrket noget korn, der er super stærkt, og man må måske også gøde lidt på en anderledes måde end herhjemme. Vi kan jo snakke uendeligt om korn og mel også her, men altså her i Skandinavien har vi jo noget fuldstændig fantastisk mel til at bage surdejsbrød med. Jeg ved, Chad Robertson også, han skriver også om det i hans bog, som jeg synes, man skal læse, den der hedder Det Gode Brød, eller Tartine Bakery. Det er super, super fed bog. Og det var egentlig også, jeg så, du mødte ham for mange, mange år siden i hans opstart. Han misunder meget det mel, vi har her i Skandinavien, fordi det er så sindssygt godt. Det har perfekt proteinindhold, og det er fyldt med smag. Og så har det den her bløde glutenkvalitet, som gør, at når man får lavet sit brød, så altså fremstår krummen meget mere saftig og blød og mild og fløjelsagtig, hvor hårdt mel, hvor kornet er dyrket i et varmt klima, det man kalder hård gluten, så får du tit en krumme, som bliver altså stiv, som ikke som gammelt brød, men på en eller anden måde et lille stykke derhen af, som man nærmest skal riste brødet for at få den der blødhed tilbage i krummen, som er jo så enormt fint og fremtrædende i jeres brød der. Og det med aromaerne, det gælder jo, det er meget sjovt nu, når I lige bringer det op, og du sagde også ordet terroir før, da jeg var yngre. Der troede jeg jo desværre, så lidt viden havde jeg. Jeg troede da, at terroir, det var noget, franskmændene havde monopol på, fordi de sagde jo altid, at deres vine og olie og smagte bedre end noget andet, fordi de kom fra, hvis det var vinene fra Alsace, eller Bordeaux, eller Bourgogne, og den italienerne sagde, at deres olivenolie var den bedste, fordi den kom fra Ligurien, hvor der var et særligt klima, og det favoriserede olivenplanternes, eller træernes, proces, og ostebønderne sagde, at deres oste var noget helt særligt, fordi køerne lige præcis det sted i Alperne græssede på nogle marker, som aldrig havde været under plov. Men det er sådan, da jeg så gik lidt ind i emnet, så fandt jeg, og det var ligesom før det nordiske køkken opstod, der fandt jeg ud af, at det der faktisk er sandheden om det emne der, det er, at når en hvilken som helst plante vokser tæt på den nordlige grænse for dens udbredelse, hvor der er stadigvæk er nok lys til, at fotosyntesen kan fungere,
men hvor vækstperioden, altså fra perioden fra blomstring til høst, er maksimalt lang, så vil planten, frugten, grøntsagen, roden, kornet danne den største pakke af komplekse smags- og aromastoffer, som jo så kommer dem til gode, der ender med at skulle spise tingene. Og det er jo vanvittigt at tænke på, at vi er jo tæt mod nord, så vi er ligesom født med et klima, hvor en lang, lang række forskellige afgrøder når potentielt fuldkommen fysiologisk modenhed, hvilket kunne danne grundlag for de mest fremragende øl og whisky og oste og måske ikke lige bananer og sådan noget, vel, men i hvert fald en lang, lang række landbrugsafgrøder, som igen kan forædle til for eksempel brød. Og vi har formået at overse det i så mange, altså det er ikke fordi franskmænd, jeg ved ikke hvor længe de har vidst det, vel, men altså måske 1000 år, 2000 år, at det tog så lang tid herhjemme at forstå, hvilken ressource vores klima egentlig er. Det kan godt være, at nogle ting vokser langsommere, eller giver mindre udbytte, men så giver det ondt en dyl med en fantastisk smag. Og det vi prøver at bekæmpe i landbruget, helt frem til ja, år 2000, det er jo helt sindssygt. Jeg tænker, vi har lovet, at det her ikke skulle vare 2 timer, og der kommer koncertet senere, som mange har set frem til. Hvis vi skulle prøve at nærme os sådan finalen på den her samtale, er der ja. Så... Der var noget med en historie, du havde gemt lidt i baghånden, og der var noget med den ja. Der... Den der risekniv der, og sådan noget, som I sikkert også gerne vil ind på. Så kan I ikke ligesom prøve at... I ejer den herfra, så prøv at tage os frem til målstregen på den her samtale. Det er en god ting, jeg synes, vi skal snakke lidt om frem og tilbage. Og man kan sige, der har været utrolig meget hype omkring surdej. Og det, vi måske kæmper meget med i vores forretning, det er sådan den her relevans. Hvordan bliver vi ved med at sørge for, at det her det er relevant? For vi synes jo, det er super relevant. Så hvis man sådan kigger ud i fremtiden, hvordan tænker du, at surdej stadigvæk er vigtigt? Jamen, jeg tænker... selvfølgelig, at så mange mennesker som muligt skal have adgang til et godt brød. Det vil sige, alle folk skal dybest set lære bag. Sandheden er, at man kan lære bag måske ikke lige præcis det brød her, men man kan lære at få så meget lyst til at blive bedre på 5-6 timer. Så du kan bage et sindssygt godt brød, uden at nørde det helt vildt. Altså, du vil stadigvæk bage et brød, der er 1000 gange bedre end meget af det, du kan købe derude. På 5 timers, hvis du investerer 5 timer af dit liv, ikke? Yes. Så, og interessant er jo sådan set, at du kan fra den næste dag, når du har investeret de 5 timer, så kan du resten af dit liv spare helt vildt mange penge, og forkæle helt vildt mange mennesker, og skabe så meget lykke. Altså nogle af de lykkeligste... Jeg kan sige, jeg har haft mørke perioder i mit liv. Jeg har heldigvis haft lange lysperioder også. Men i nogle af de mørkeste perioder, der lagde jeg mærke til, at hvilken glæde det var, når jeg stod med min dej. Fordi intet... Det kan godt være, at hele verden var helvede til, men ingen kunne tage den glæde frem, og det var at stå der med min dej og finde ud af, at tingene foregik, som jeg havde håbet på, og der kom et guddommeligt brød af det, og jeg havde råd til at betale for melet, og jeg havde tiden i min krop til at lave det. Så jeg synes, når du stiller det her vidunderlige spørgsmål, at et af svarene må være, at vi kan ikke være bekendt at opdrage vores børn i 18 år, uden at finde ud af at finde de 5 timer i deres liv, hvor de under kyndig vejledning kan få lov til at lære at lave et brød, fordi det bliver, man åbner en vognport ind i deres tilværelse, hvor de altså får mulighed for, det jeg sagde før, forsøge deres familie og deres venners liv med sund madvarer, lært håndværk, og det helt geniale er jo, at det først man er kommet i gang med at lave noget, med så en lille indsats, dagligt eller vandet, hvor tit man nu gør det, ikke? Så har man samtidig fået, jeg har ikke set nogen mennesker, der ikke tager det skridt, og ikke derefter har fået appetit på at blive endnu bedre resten af livet, fordi det er ligesom at gå med sin hund, man lærer jo noget at gøre det. Man vil ikke engang anstrenge sig for at lære, man lærer noget bare ved at lave det næste brød. Så bliver man en lille smule klogere med bare det før. Og det er jo helt genialt. Jeg kunne godt drømme om, at det blev sat i system, fordi jeg har ikke helt tillid til forældrene. Så man kunne også godt drømme om, at det blev sat i system, så man måske i folkeskolen fandt 5 timer i et skoleliv, og gav børnene den forståelse, som jo også åbner op for en helt anden forbindelse til landskabet. Altså, man bliver taknemmelig for en pose mel på en helt anden måde, når man har formået med sin egen krop at frembringe et godt brød. Så der er så meget i... Der er så mange paralleller med bare det at lave et surdejsbrød til alle mulige andre fødevarer. Ja, og så tror jeg da, at hvis man skulle have folk til helt generelt, at åbne sig imod maden, og åbne sit sind og sin sjæl og sit hjerte,
mod det der, de muligheder, der findes i køkkenet, både i forhold til at øve værtskab, i forhold til andre mennesker og i forhold til håndværket, så har jeg faktisk aldrig, jeg har godt lavet meget mad med mange for dem, jeg har aldrig oplevet noget, der har så magiske nævne til at tryllebinde selv de mest modstræbende folk, der er blevet hævet ind i det der køkken der. Jeg har ikke set noget, der har den samme magiske effekt på dem der, som når de oplever, at de rent faktisk modsat, hvad de troede, var i stand til at frembringe et brød, som smagte så meget bedre, end det, de var vant til at spise. Altså, der er en spænding, når du ved, at du har en dej stående på køl, og du ligesom skal stå op og bage den her, fordi det... Ja, selvom Viborg har tabt i fodbold, så ved man, at dejen der kommer sgu i morgen, ikke? Det, der er vigtigt at sige, det er jo også, det kan jo gå helt galt. Det kan jo både være underfermenteret, det kan være overfermenteret, og så nogle gange så sidder den lige i skabet, og så er det altså fuldstændig eufori. Det er den her bageglæde her. Og jeg må sige, lige meget hvor trætte vi er, så glæder vi os sgu til at komme ind og bage det her brød hver eneste dag. Det er virkelig en fornøjelse at lave et produkt, der bare er så fremragende af så få ingredienser. Men jeg vil gerne sige, man lærer hele tiden at sige nej. Altså, nogle gange så er man for travlt, og så er der for varmt, og så nogle gange så løber dejen for en, og det betyder, at den bliver sur. Og det vil sige, helt det, man troede, der skulle blive til ens næste brød, det blev på en eller anden måde bare til en ret stor portion surdej. Og det har jeg i mange år stået der, ligesom at bare hældt ned i vasken, eller på en eller anden måde forsøgt at give til hønsene, måske bage sådan et brød ind i ovnen, der smagte af helvede til på eftervarmen fra en anden proces. Indtil jeg fandt ud af, at man faktisk, man kan tage den der steg, der er blevet for sur, og så bare hælde mere vand og mel og salt i den, og så kan man hælde ud på en pande, og så kan man lave nogle fuldstændig forrygende surdejspandekager, som man både kan spise med søde ting på, eller med salt ting på. Men forleden dag, så lærte jeg altså en ny ting af den der dej. Jeg stod og kiggede på den. Jeg tænkte, nu er den altså blevet så sur, så nu orker jeg ikke engang bag surdejspandekagen, og jeg sidder i gang i en ny dej til et nyt brød. Og så tog fanden ved mig, fordi så havde min datter, hun havde efterladt en smule havregrød på bordet fra dagen før. Og det kunne selvfølgelig også, at vi har vores høns med på sommerferie, så det var det nemt, det bare give det til hønsene, men jeg kan bedre lidt ligesom at opcycle det. Og så tænkte jeg, okay, jeg havde det der havregrød, så fandt jeg sgu også, at vi var ved at tømme køleskabet og rulle det op derinde, ikke? Så fandt jeg også 150 gram ris, ikke? Så tænkte jeg, okay, hvis du må ligesom kunne fortynde den der surdej, som jeg ikke engang havde givet lugte til, og den var stået ved 20 grader i 3 dage, hvis du må kunne fortynde den, så det måske var en tredjedel havregrød, en tredjedel ris, og en tredjedel den der sure surdej. Og så var det der ris var blevet lidt hårdere i det også, ligesom det begyndte at røre det samme, det blev stået på timer, så det begyndte at blive lidt mere sådan sammenhængende, og det begyndte at ligne sådan noget, der var karakter, sådan måske en interessant klatkagerenart. Så gav det lige et æg også, fordi jeg var flink ved den. Og så ristede jeg nogle majs og lidt courgette-tern, og kom en lille smule chili på, og en lille smule løg, så der var nærmest lige meget dej og grøntsager. Og så rørte jeg det så sammen, og bagte det som klatkager på panden, og var sindssygt spændt på, hvilken konsistens det var, det ville få. Og det var fuldstændig vanvittigt, altså. Det var sådan chewy og luftigt og en lille smule syrligt, men ikke for syrligt. Og jeg serverede den lidt. Jeg tænkte, jeg tør putte det på bordet. Hvad nu, folk bliver kede, sure på mig og sådan noget. Folk de sagde, det er den bedste ret, jeg havde lavet. Det var simpelthen den der pandekage der. Nogen kom så lidt lille smule mayonnaise på og lidt hoisinsauce, og så stak det helt af. Så det var fandme en sjov oplevelse, altså. Man kan tage nogle ting, som er så tæt på at lande i skraldespanden, og lige så har man mad til 10 mennesker ekstra, ikke? Det er jo fandme fedt, altså. Jamen, det er jo det, der er så fuldstændig magisk ved det der. Altså, vi har altid en surdej selvfølgelig derhjemme til at stå, og når der bliver kørt vaffeldej eller pandekager om morgenen, eller whatever, rugbrød, putter vi det jo også i, og knækbrød og sådan ting, så kommer man altid noget surdej i. Det, der kan komme mel og vand i, og måske bagepulver eller gær, der tilføjer du altså bare lidt af din surdej. Så det handler bare ligesom om at få det integreret i alle dine processer i køkkenet derhjemme. Kan man egentlig komme det i frikadellefarsen? Oh yes. Sker der noget godt der, eller? Jeg har ikke prøvet det. Men det må man kunne jo. Det kan godt. Skal bare ikke stå for længe bagefter. Jeg tror, så begynder kødet at fermentere. Jeg lever på steg engang, så det kan godt ryge mange ting. Skal vi se den der, bare lige som afslutning, skal vi se det der barberblad arbejde? Det ved jeg godt, det er sådan lidt præmatur, fordi du vil gerne bage det i morgen. Det er måske lidt synd, eller hvad? Jamen, ja, det tænker jeg godt. Eller er det synd for brødet, eller kan vi bage det senere måske? Lad os gøre det, Sofie. Vil du ikke fjerne det her, så? Vi har lige en lille ting her, og du skal lige holde på den der, Claus. Fordi vi har lige, hvordan hele det her brød-eventyr for os
det startede. Nu skal I have historien her. Det er sådan en af livets finurligheder. Og man kan sige, jeg startede som kok, og var bare helt sikker på, at jeg skulle det her fine dining, og kørte det her Michelin-ræs, indtil jeg var fuldstændig tyndslidt. Og så skiftede jeg job, og på min nye arbejdsplads, der mødte jeg kokken Anders, mega dygtig bager. Han var faktisk både kok og bager, og han var gammel bagerchef på Emery's bagerierne. Og han var sindssygt dygtig til at bage surdagsbrød. Det, der er vigtigt at sige, det er, at Anders, han var kæmpe fan af dig, Claus. Og han snakkede hele tiden om Ølandsbrød. Og Ølandsbrød. Ølandsbrød. Og jeg tænkte, nu holder du fandme bare snak kæft med det her Ølandsbrød her. Altså, der havde jeg ikke fundet min bageglæde endnu. Det, der så skete ret kort tid efter, det var, Anders, han stoppede. Mig og Anne-Sophie overtog ligesom det her køkken her. Og på det tidspunkt havde jeg aldrig lykkedes med at bage noget som helst med succes. Engang en fødselsdags gærbolle. Og jeg havde endda en kammerat til at hjælpe mig til eksamenerne på kokkeuddannelsen. Han lavede noget brød til mig. Det kunne jeg sgu ikke finde ud af. Så vilderligt her var vi på tynd is, og vi var bare smidt på røv og albuer, og måtte ligesom lære at lave det her brød her. Og det første lange stykke tid, der brødet var jo fuldstændig forfærdeligt. Det var heldigvis, der var hype med surdej, og alle de her stakkels unge mennesker, de spiste jo glædeligt, fordi det var jo surdej. Så spoler vi lige tiden 6 år frem. Så der er sket en masse. Vi har et bageri nu. Det havde, tror jeg ikke, nogen af os havde tænkt, at det gik den vej. Vi fandt i hvert fald bageglæden. Så forleden, så var der en, der ringede til mig, der hed Claus. Jeg kendte sgu ikke nogen, der hed Claus. Det tror jeg godt, du kunne høre lidt på telefonen. Det var så dig, der ringede og spurgte, om ikke vi kunne tænke os at ligesom join den her skovtur her, kommer og poppe op. Det er jo mega optur. Og Claus, det her, det er sådan til dig. Det er sådan menneske til menneske. Jeg har hørt, at man ikke skal møde sin helte. Men du og Anthony Mourdain var min helte, da jeg startede i gastronomien som ung kok. Og du har været en af grundstenene for rigtig mange bager og os. Og du har på en eller anden måde guidet os den her vej, sådan tilfældigt. Og vi elsker det her. Og det har været et kald, og det er et budskab, der skal deles, så vi gør alt, hvad vi kan. Så jeg vil bare sige kæmpe tak, fordi vi måtte være med på din skovtur. Det har været en kæmpe stor ære. Og det er lidt som om, at hele det her brød, det kommer full circle fra da vi startede. Vi har en gave med til dig, og så håber jeg, at vi ses igen. Næste gang, der tager vi det tunge skyt med. Der tager vi croissant-delen med. Så sejt. Men vi var sgu, det var ret crazy, da vi så, at halvdelen af vores bageri var revet op her og stod inde i trucken der. Men tak. Tusind tak. I får lige kram her. Og du har fået en snittekniv, som er lavet af min gamle nabo Jan, der er snedker. Han er lige så perfektionistisk med hans håndværk, som vi er med brød. Og der er dit navn på, så der er ikke andre, der piller ved det. Hvor er det. Mange tusind tak. Hvor er det fantastisk. Det vil jeg huske længe, de her smukke ord, som I kom med. Og tak for jeres deltagelse på den fine måde, jeg har været her de sidste 10 dage. Fantastisk, at vi kunne gøre det igen. Så tak fordi I lyttede med. Der er bare tilbage at sige, at I bager igen i morgen. og hvad det hedder, og klokken 18:30, så er der en minikoncert her i skoven, som fra den øverste hylde, nemlig med rapperen Sivas. Vi ses. Claus Meyer, Simpel Surdej, giv mig en hånd. Thank you.